Så. Hej Morten. Hej Christian. Hej med dig. Oh, jeg kan se dig, Christian. Hey Morten. Åh oh, nøj, så står du bare og kigger på mig. Så står du bare der, Christian. Nå, men Morten, skal jeg lige fortælle dig en ting her? Ja, du må gerne sige noget. Morten og jeg, vi har simpelthen bøvlet så meget med at finde et map, som vi kunne spille online. Men der var ikke nogen af de maps, vi gad at spille, som var opdateret ordentligt. Så sagde jeg til Morten. Morten! Hvad sagde jeg, Morten? Så sagde jeg, ja, Chrissy. Nu spiller vi fandme Minecraft hardcore. Det gør vi. Det der er med det, Morten, det er, at man ikke kan sætte det. Jeg har ikke kunnet sætte indstilling på hardcore. Men vi siger bare, hvis en af os dør, så er det det. Så slutter vi den her. Det skal du da ikke sige på video. Jo, det, men, jo, for du kan se det nede på hjerterne, om det er hardcore eller ej. Kan man? Ja, det er fordi, jeg ved mange ting om Minecraft, Morten. Okay? Okay. Difficulty er på hard. Altså sværdesgrad, ja, Morten. Så det er sådan cirka ligesom hardcore, men vi må altså ikke dø, så det er, sådan, det er ligesom hardcore. Men så må vi bare se, hvor mange episoder det her det bliver til, fordi at, den serien den slutter, når vi dør, når en af os dør. Så... Au, men Morten, hvis du prøver at kigge bag dig. Fordi det er ikke kun hardcore. Jeg har sat, så worldet er sådan rimelig voldsomt genereret, så det er sådan rimelig hissigt. What the fuck? Altså, min computer kan ikke håndtere det der. Åh, nøj. Kom, vi skal blive nødt til at skynde os, Morten. Vi har kun ét liv. Nå ja, vi skal sgu da skaffe mad. Sådan som vi gør det her, Morten og jeg, det er, at vi ligesom vores bygge Minecraft-serie, så kan man se Mortens synsvinkel inde på hans kanal, og min synsvinkel inde på min kanal, selvfølgelig. Ja, lad os se, hvem der får flest views. Ja, jeg tænker altså lige, vi skal have hugget noget træ, Morten. Vi kan ikke bare gå uden det. Prøv at høre, jeg tænker, det er lidt ligegyldigt lige nu, fordi at jeg vil bare gerne finde nogle køer og smadre dem. Ej, det er jo synd for køerne. Vi skal jo have noget mad, Christian. Det er sådan, verden fungerer. Okay. Jeg har lavet en træpickaxe til dig nu. Okay, fedt. Du har nu kæft, jeg prøver at hjælpe dig. Morten, Morten, der er et lille skelet her. Der er lidt, eller ikke et lille skelet, der er sådan en lille... Altså, og det kommer efter mig. Morten, hjælp, hvor er du henne? Nej, for nu er jeg lige i gang med at hugge vandmeloner. Morten, hvis jeg... Morten, vi er team. Godt, nej, der er sgu da en... Nej, kom og hjælp mig. Hvad fanden, Morten? Nej, ej Christian, jeg kan ikke dø nu. Det er simpelthen for pinligt. Okay, Morten, nu finder vi lige ud af. Nu skal vi lige føles ad her. Her, du kan få den der. Nej, Morten, Christian, altså... nu passer du på. Ej, fuck, Morten. Ej, altså, Morten, er... Morten. Nej, Christian. Nej. Morten, jeg dør seriøst lige om lidt. Ej, Morten, jeg dør. Nej, men så gå lige væk. Ej, fuck, Morten, jeg har tre liv. Slå den med din pickaxe. Giv mig det der. Giv mig noget mad. Fuck, ej, Morten, jeg er så tæt på at dø. Okay, her er mere mad. Ja, her, tag pickaxen. Jamen, skal vi ikke gå væk fra den der fucking skelet, eller? Jeg skal lige leve op. Jeg kan sgu da ikke gå nogen steder herfra. Hvorfor kan du ikke det? Du kan da bare gå væk. Nej, han skyder mig. Morten, hvad så på? Jamen, nu slapper du af, Christian. Okay, shit. Løb. Okay, jeg har et halvandet liv tilbage. Ej, hvor du dårlig, Christian. Morten, det her det er seriøst hardcore Minecraft. For hårdt. Bare følg efter mig. Og så nu det her, synes jeg, så spillet et map, hvor det er sådan, så fucked ud. Ej, men det er helt underligt. Hvorfor har du gjort det så underligt? Jeg tænkte, det ville være sjovt. Hey, der er flere vandmeloner her. Jeg synes, det er irriterende. Så det bliver lidt udfordrende, jo. Ja, okay. Nu når vi ikke kunne vælge hardcore. Jamen, altså, vi kunne vælge hard, og det er også ret hardcore. Ja. Altså, hele den her map, er det kun sådan noget med bjerge, eller hvad? Ja. Nej. Det er sådan noget svært noget. Ej. Morten, der er et skib hernede. Hvad? Er der et skib? Kæft, Morten, jeg håber, at der er noget liv hernede. Noget brød eller sådan noget. Det kunne være så optur. Kan man ikke spise de der fisk egentlig? Hvis jo. Man bare hakker hovedet af dem med en skovl eller et eller andet. Vi har brugt alt for meget tid på at pille røv. Og nu prøver vi at komme ned til det der, i håb om, at der er noget fucking loot. Jamen, Morten, hvis der så er noget loot, og jeg kan love dig for, det bliver fire. Okay, Morten, jeg har en bedre plan. Det tager alt for lang tid at prøve at se, om jeg kan få fat i looten dernede fra. Så lige nu, gør. Mm. Du kan ikke bare give op. Det gør jeg. Nej. Det kan du ikke bare. Jeg vil sgu da gerne se, hvad der er dernede. Jamen, vi finder bare en anden. Det er fordi, på se her, Morten. Mm. Hvordan lavede du den? Jeg vil også have en. Her, jeg har lavet en til dig også. Du vidste bare, jeg ikke kunne finde ud af det. Præcis. Jeg viser vej, Morten. Det er det, jeg prøver at sige. Det kan jeg godt se, du gør. Jeg har ikke noget at sige her. Godt, så bare lukke røv, Morten.
Du skal ikke hen til de der isbjørn der, de æder med nøjeren. Ja. Altså, de går bare op og bider dig, eller sådan bruger deres klør. Held for ikke at blive kløet ned. Det der er, Morten, ikke, det er, at vi bliver nødt til at tænke på survival. Der, ja. Der finder vi et shipwreck, for der er der mega godt loot normalt. Og hvis vi er mega heldige, så finder vi et skattekort. Har du nogensinde fundet sådan et egentlig? Ej. Og hvad kaldte du det andet, det der shipwreck? Shipwreck. Ship? Shipwreck. Som skib? Ja. Skip? Shipwreck? Nej, ikke. Skibsvoldtag. Hvad sker der for de her... Altså, min computer fatter ikke, hvad der foregår. Altså, den ser bare igennem de der bjerge. Nå, den skal bare lige load det. Runden! Ja, men det gider den ikke. Der er et shipwreck herhenne. Hvordan vidste du, der var en der? Det forstår jeg ikke. Det ved jeg ikke, fordi de er bare sådan ved havene-agtigt. Ved havet. Havene? Havene. Må vi se, om der er noget herinde, Morten. Det kan være, okay. Vi er rigtig heldige. Det tror jeg ikke, vi er. Vil det være, det er vi. Oh! Morten! Vent, lad mig se. Ja, ja. Jeg skal nok vise dig det. Shit! Okay. Nej! Men okay. Der er ikke noget mad. Og smaragder. Værsgo, vi deler det lige op, vores skattekiste. Du må få 4, så deler vi lige op. Vi har sådan en fælles økonomi. Altså, skal vi bare på skattejagt i den her video her? Altså, lige nu er det... Er det skattejagt? lad nu være. Altså, jeg bliver med at sejle ind i dig. Hvad fanden? Hey, Christian! Hvad? For satan! Nej, nå, det var bare jord. Ej. Hey, der er vandfald. Det er sjældent, man ser det i Minecraft, er det ikke? Nej. Er det ikke? Tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg kan godt mærke, at jeg bare sådan er vant til at bare være inde i mit hus, så ikke lade være med at gå ud på eventyr. Det er faktisk min første gang, at jeg ser sådan noget is nede. Er det rigtigt? Mm. Ej, hvor hyggeligt, Morten. Ja. Det ved jeg ikke, fordi vi sejler bare lige forbi det, så jeg ved ikke noget. Der er ikke en skid herinde. Det er som om, altså, er der overhovedet nogen underground, altså, det er som om hele underground, den er over, du ved, altså hele minen, nå. Den er bare sådan kommet op, du ved. Ja, det er faktisk rigtigt. Det kan vi godt ligne. Men ved du hvad, Morten? Hej. Solen er ved at stå op. Det betyder, at vi kan gå på opdagelse igen snart. Det betyder, at vi har overlevet en nat. Hvorfor har vi stadig fuld liv, egentlig? Morten, hvor er du? Morten. Ej, det var lidt dumt. Morten, hvor fanden der er du? Høj, Morten, der er sådan en undervandet zombie, der på vej efter mig. Nej. Vi kan ikke nakke den. Nej, lad os bare flygte. Det er vi så gode til. Det er faktisk ret nederen, at vi er på sådan et... at der kun er bjerge med. Det er sygt nedtur. Jeg forstår ikke, hvad fanden du vil have det. Det er for at gøre det sværere for os, jo. Nej, men det er da bare irriterende. Det er jo ikke sværere. Det er bare sådan... Ej, Morten, der er en kist hernede. Hvad er det? Det er da ikke sådan noget skibs noget. Okay, der er kun... Der er treasure map. Der er treasure map. Hvad er det? Ja, et skattekort. Kom. Skynd dig op på den. Er der mere dernede? Nej. Morten! Der er zombie over det hele. Skynd dig. Okay. Nej, det er Christian. Der er et skib herhen også. Christian, prøv at se, hvad der er. Kan du ikke se, der er en diamond block? Det er ikke en diamond block. Det er sådan noget, sølanterner. What a wannabe, man. Men Morten, jeg kan fortælle dig en anden ting. Mm. Det er, at der er et skib her. Der er godt nok mange skib. Der er også skildpadder. Det er sgu da også nice. Ja, det er jo nok fedt, Morten. Okay, vil du med ned og dykke? Jeg vil gerne have noget brød, eller hvad? Jeg dykker. Morten dykker nu. Vi dykker. Du tager den ene side, jeg tager den anden side. Er der det er et helt skib, jo. Ja, det er det, der er fedt. Men Morten, pas på, du ikke dør her, okay? Der er alt muligt herinde. Skynd dig at tage. Der er en diamond. Væk. Op, skynd dig op. Christian. Morten, op. Christian, jeg dør nu. Morten. Christian, jeg kan ikke komme op. Christian, seriøst, jeg er fanget. Christian. Skynd dig ud. Jeg kan ikke. Jeg er fanget. Christian, seriøst, helt seriøst. Jeg er fanget. Nu døde jeg. Morten. Mener du det? Jamen, jeg døde. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne komme ind, og hvorfor jeg ikke kunne komme ud. Det var sådan en fælde. Morten, jeg sagde til dig, ikke dø. Det var... Ja, det har jeg da forstået, men det var en fælde jo. Okay, Morten. Det var seriøst det? Nej, ej, det kan ikke passe, at vores eventyr allerede slutter her. Altså, vi har lige begyndt. Morten. Okay. Jeg synes måske, det er en begynderfejl. Det var en begynderfejl. Men... Ej, Morten. Jamen, det er for dumt. Jamen, jeg ved det godt. Vi fortsætter, hvor vi slap. Okay, Morten, vi kan fandme ikke dø på første afsnit. Det går ikke. Det er fandme for kedeligt. Nu trykker du teleport hen til mig. Okay, men det er også fordi, altså...
vi snyder lige, fordi at, altså, vi var ikke engang gået i gang endnu. Med, nej, vi... For, men morgen, jeg kan fandme love dig for nu af, hvis vi dør nu, så slutter skal vi. Ikke, det der... Skal jeg ikke lige have mit diamonds og sådan noget? Jamen, der er ikke, jeg har sgu ikke noget diamond. Der lå, jamen, jeg skaffede jo diamond. Der var ikke diamond der, det var lapis. Var det ikke det der blå noget? Nej, der var en diamond i min kiste. Er du sikker? Ja. Tror du, jeg snyder lige nu? Okay. Det var der. Altså, nu går jeg derind igen. Nå, nu er alle selvfølgelig væk. Jo, nej, jeg fik det. Jeg fik det. Fik du den? Hvordan? Skynd dig, Morten, op! Okay, fuck. Det der, det er en emerald. Nej, der var mere. Prøv, jeg sværger. Prøv, jeg hopper ned igen. Morten. Du skal ikke dø. Jeg ved, dø. Der er mere. Hvad fanden sker der? Nu dør jeg igen. Åh. Oh. Nå. Morten. Okay, whatever. Jeg har heller ikke fortjent den diamant. Morten, prøv at kigge på min hånd. Er det det her? Hvad? Er det det, jeg har i hånden her? Ja. Det er ikke en diamant, det er lapis. Jeg så en diamant, altså, ellers så jeg syner. Okay, det glæder mig til at se på din vid, i hvert fald. Okay, nå. Fra nu af, så hvis vi dør, så dør vi. Ja. Nu er det ikke okay. At snyde. Nu snyder vi ikke mere, Morten. Ved du, hvorfor jeg, stopper her? Hvorfor stopper du her? På kig på kortet. Det er lige smidt bag dig. Det flyder derude. Der er et rødt kryds. Ved du, hvorfor? Hvad er det? Det er, fordi der er en treasure. Her. Skål. Mener du det? Gå i gang med at grave. Mener du det? Er der en treasure herinde? Yep. Under jorden her. Et eller andet sted. Så går vi bare i gang med at grave, du. Det er derfor, jamen, altså, de der skib, de er mega gode. Ja, ja. Et eller andet sted rundt om nedenunder det her sand her. Altså, det kan jo tage 100 år at finde. Jeg fandt det. Mener du det? Jeg fandt det der her. Jeg har ikke kigget endnu. Morten. Kig. Der er fisk. Skal vi ikke snart lave noget andet end at sejle? Jo, men lad os sejle et andet sted hen. Altså, det er jo ikke fordi, at der kommer til at, vi kommer ikke til at finde noget fedt. Altså, der er jo bare bjerge over alt. Kom, Morten. Vi kan lige så godt bare hoppe af her. Ja. Skal vi have vores både med? Nej. Nej. De er ligegyldige nu. Det er de nemlig. Og det er de faktisk ikke. Skal jeg tage dem med? Ja, tage dem med. Jeg ved ikke, hvordan jeg hakker dem. Sådan der. Der er grise heroppe. Vi har ikke noget svært til at slagte dem i hovedet. Jo, jeg har lavet en. Jeg lavede en ud af hvorfor sten. Hvorfor har du svær? Jeg vil også svær. Jeg hakker lige noget sten. Og fiskene, de giver sygt meget mad. Ja, det er bedre end i vandmelonerne, kan man sige. Sådan en lille fisk. Den kan sgu noget. Okay, Morten, skal vi finde et sted, hvor vi slår os ned? Ja, fordi at nu synes jeg virkelig også, at vi sådan, ja. Vi render bare rundt. Vi burde virkelig finde et sted nu. Ja, men jeg tænker, skal vi ikke prøve at finde en village først, og så slå os ned der omkring, for så kan vi trade med dem. Jamen altså, Christian, du vil hele tiden et eller andet. Det er sgu fint, det er bedst for os jo. Så lige pludselig kan vi trade en masse ting med dem. Det er sgu da mega godt. Så lad os bare gøre det der. Men skal vi have noget træ med? Du skal også ikke tage mig. Det der grimme træ. Jeg tager alt træ, Morten. Det er survival, det her. Det er bare så dystert, ikke? Det er det fint, altså, det er sådan lidt. Det ligner jo sådan noget fra en Halloween-film. Det er også okay. Morten, nu begynder det fandme at blive mørkt igen, mand. Ej, men nu stopper de. Altså, er det egentlig ikke underligt, at man ikke synker ned i en sump i Minecraft? Hvorfor skulle man synke ned i en sump? Har du aldrig prøvet det? På et tidspunkt der var jeg søst ude med en ven i en skov, hvor der var en sump, og så røg min ven. Oh my god, bliver man hurtigere at spise fisk? Føl bare lige, at blive hurtig. Nå. Så røg min ven ned i den der sump der, og så måtte jeg redde ham med en pind. Det mener du det? En stor pind. Ja, det er seriøst. Altså, det var sådan, det var nærmest en traumatisk oplevelse for mig. Kom så, Morten, hop. Du kan godt. Ui! Og hvis du ramte kanten der, så ville du miste alle dine liv. Ja, det havde bare lidt nøjeren. Ja, det var også derfor. Morten! Morten! Okay, Christian. Nej, det var nøjeren. Okay, Morten. Skaf en hel masse dirt, og så bygger vi et dirt hus. Ej, hvor kedeligt. Det er godt lige til at overleve på. Ja, du har ret. Eller vent, vi kan også bare grave os ind her. Kom, vi graver os ind. Ja, det er måske nemmere. Så er vi sgu da inde i minen, du. Hvad gør vi så nu? Ej, hvor det hyggeligt. Men hallo. Så er det bare os to herinde. Sådan der. Så kan vi lige holde, hvis vi lige gør sådan her, så kan vi også holde øje med, hvornår det bliver lyst igen. Du har ret. Skal vi ikke sådan lige bruge tiden fornuftigt og se, om der er eller andet spændende den her vej? Jo, laver en mine. Okay, lad os bare mine nedad, okay? Så ja, miner jeg vi. Miner også nedad. Christian, jeg har jo set mange af dine episoder i Minecraft. Tak, Morten. Imens jeg sidder og spiser yoghurt. Spiser du yoghurt i 20 min? Ja, jeg kan godt tage lang tid om det. Og det er faktisk meget tilhøren, og du ved godt nok meget om Minecraft. Det overrasker mig sygt meget. Er det rigtigt? Ja, jeg synes Minecraft er mega fedt. Var jeg jo en Minecraft-nørd, ikke? Mm. Som, altså, jeg spillede det, like, du ved, meget. Og så, der vidste jeg ikke alt det, der du ved. Jeg tænker bare, what? Du er sådan virkelig nørd-agtig til det.
Åh, oh, nej. Hvor er du, Morten? Jeg står bare lige her bag dig, Christian. Følger du bare efter? Hvorfor graver du ikke også selv? Nå, no. Det føler jeg da også. Jeg tror bare, jeg ved ikke egentlig ikke, hvad jeg lavede, mens du har grædet. Jeg tror, Morten, der er en cave her. Åh, oh, du finder en mine, og jeg finder iron. Altså, vi er virkelig nogle lucky bastards lige nu. Vi er et godt team, hva', Morten? Ja, altså, det er virkelig teamplay, der vil noget, det der. Iron. Der er iron. Der er også guld her. Ej, guld. Ligegyldigt. Nej, det kan, vi trade med. Nå. No. Og jern her. Jeg har lidt nøje på, fordi at, vi har ikke rigtig noget mad, jo. Jeg har sgu da mad. Ja, du har en fisk eller sådan noget, har du ikke? Jo, men jeg spiser den nu. Det gode ved den nye opdatering, det er, at man ikke behøver at trykke space, hver gang man skal op. Okay. Eller hvad? Er det ikke godt? Det er jo det fine, jeg tager bare slået det fra. Nå, du kan slet ikke lide det. Nej, slet ikke. Kom, Christian. Skal vi have noget af vores ting med? Nej, det er et tegn på, at der har været liv. Ja, ligesom når man lander på månen, så lægger man lidt flag og siger, her har jeg været. Helt af kyllinger. Ej, kylle. Sådan der. Jeg har styr på det, Morten. Nu må vi ikke dø. Ej, det er rigtigt. Vi må fandme ikke dø nu. Sygt nedtur, hvis vi sådan starter anden episode, og så efter 5 minutter, så dør vi. Jeg har fået køer. Hvor? Okay, det gider jeg ikke at sige. Morten, for fanden, vi skal følges ad. Hvor er du henne nu? Nå, jamen det er fordi, at jeg blev sådan helt optaget, så jeg skyndte mig. Kom. Hvor der er du? Jeg blev lige nødt til at hakke de der køer der i hovedet. Der er fandme mange køer her. Vi burde egentlig sådan stjæle dem, eller nakke dem, sådan så de kan bolle. Sådan så de kan komme flere. Sådan så de kan bolle. Jeg har fundet får. Det betyder, at vi kan sove natten væk. Hvad? Jeg har lavet en shears, ikke? Hvad er en shears? Det er sådan en saks. Ikke slå dem ihjel. Ikke slå dem foran ihjel. Jeg klipper foran. Hey, jeg har allerede lavet den fejl før. Jeg gider ikke gøre det igen. Jeg klipper lige foran. Jeg klipper foran, så vi får mere wool af dem. Hvorfor lavede du sådan en lyd? Det er fordi, vi har sygt meget wool allerede. Vi har 7 stykker. Åh! Jo, jeg har set det. Hallo, de har allerede fået hår igen. Hår? Kan du lige, de har allerede fået hår igen. Klip det lige. Så vi lige kan... Kan man ikke bruge det til noget? Man kan lave malerier alt muligt. Morten, vi løber bare nu. Nu løber vi bare, og så stopper vi først, når vi støder på en village. Ej, Morten! Creeper! Nej. Døde du? Nej. Du ved ikke, vel? Nej, var roligt. Hey, der har en skovl, den der. Skal vi have den der skovl der? Ej, det er fucking skadet meget. Det er fordi, han render rundt med en skovl, jo. Ja, fordi det er hardcore mode, jo. Nå ja. Så skader de meget mere. Altså, de der byer der, ikke? Er de ikke inde i de der normale skove? Nej, prøv lige vent. Hvad? Det her, det ligner noget. Nej, det er ligner, det ikke. Der er noget ned under det der. Det er der ikke, Morten. Vi kan godt grave, hvis du gerne vil for din egen skyld. Prøv at se. Det er der ikke, Morten. Nå, nej. Prøv lige at se et landskab. Se, det er sådan noget her, morfar, han vil nyde, ikke? Han vil stå her og sige, ja tak. Men han er her ikke lige nu, Morten. Nej, men altså. Det var jeg, og jeg nød det. Wow! Pas på lungerne, Morten. Altså, i virkeligheden? nej. I spillet. Er du klar over, hvor lang tid der kan gå, før vi overhovedet finder en by, fordi det tager så lang tid at komme fremad? Jeg forstår din nedtur, Morten. Ja, men altså, mister vi egentlig ikke også ret hurtigt mad? Jo, det er hardcore, jo. Eller det er hard mode. Men det tager mig. Men det er jo hard, Morten. Det er jo svært. Okay, nu ved jeg ikke, hvor du er, men nu løber jeg lige. Jeg fandt sådan en smutvej. Hvad? Seriøst, Morten, det her, nu begynder det at blive nat, også. Nej, jeg synes hele tiden, det skal blive nat. I forhold til, at det er os, så synes jeg, vi har gjort det godt i forhold til ikke at dø. Ja. Godt nok døde jeg lige én gang, ikke? Men altså. Du døde efter det første kvarter. Ja, okay. Men altså, bortset fra det. Okay, Christian, tror du ikke snart, vi skal droppe den der idé om at finde en by, fordi at... Jo. Jeg tror ikke, vi finder nogen by. Jeg vil bare så gerne finde en by. Det er lidt nøje det her, for nu begynder det altså at blive nat. Prøv lige at se, hvor højt op det der bjerg der er. Ja, det er sådan lidt overalt, jo. Jeg kan egentlig godt lide dit Minecraft-skin. Tak. Det er sådan lidt julet, faktisk. Jeg synes, dit er mega godt. Lille nisseboy, der render rundt. Nisseboy. Og det er irriterende, fordi i Minecraft, der vil man altid bygge der, hvor der er sådan flat, ikke? Ja. Men det kan man bare ikke. Ej, nu er der en edderkop efter os, og den er mega creeper. Hurtig. Der er en creeper her, Morten. Ej, Christian. Christian. Hvor er du? Christian. Morten. Kom, altså, Christian.
Ej, fuck. Lad os gøre den. Kom. Nu har du, nu. Bare følg efter mig. Følg efter mig. Løb for helvede, Morten. Jeg løb ind i et fucking træ, Christian. Kom nu. Kan vi ikke bare lige bygge os ind i den her jordbollok? Jo, skynd dig. Okay, jeg holder vagt. Skynd shit, dig. Morten. Besvær, er det væk? Ej. What? Ej. Kom ind. Ja, Christian. Kom nu væk. Kom nu ind, Christian. Okay, jeg tager ud. Okay, de er døde. De dør. Sådan er, de er døde. Okay, kom lige ind. For satan da. Seed, er det ikke lidt ligegyldigt? Fordi det kan man jo bare få alt. Jo. Den der vandmelon, havets hjerte. Gider vi have den? Nej, det er lige meget. Vi kan altid finde sådan en. Man kan ikke brænde meloner, vel? Nej. Nej. Hvad vil der så ske? Det ved jeg ikke. Det tror bare ikke. Lige. Nej, jeg strækte mig. Nå. Nu prøvede jeg. Gamle mand. Den måde, du lige kiggede på der. Nøjeren. Mig? Prøv lige at se, hvordan du gjorde. Nej, prøv lige at vente. Du gjorde sådan her. Du gjorde sådan her. Sådan sygt hurtigt. Sådan her. Nej, hurtigere. Det var bare sådan, ja, sådan der, som om, okay, fuck, Morten. Jeg skulle ikke have sagt noget. Morten, jeg tror også ikke, der sker så meget andet lige nu, end vi bare venter på, at det bliver i dag. Skal vi slutte den her episode af, og så håbe på, at der sker noget mere spændende i næste episode? Ja, det må da. Husk, Morten, det er fandme vigtigt. For nu af, du havde lige en smutter, men vi må fandme ikke dø. Ej, fra nu af, så hedder det ikke dø. Altså, hvis vi dør, så er det slut. Så slutter episoden, så det kan være, at næste video kun bliver 3 minutter lang. Ja. Men skal vi runde af? Ja, jeg skal gøre det. Du starter. Vi ses alle sammen. husk at se Mortens synsvinkel på det hele. Og så ja, ellers så håber jeg bare, at I har lyst til at se det her noget mere. Fordi at Morten og jeg, vi kommer til at optage hver eneste gang. Eller ikke hver eneste gang, men sådan. Vi kommer til at optage, indtil vi dør. Efter vi dør, så slutter den her episode. Det kan være, at vi kan nå at nakke dragen. Hvad ved aldrig. Det kunne være for sindssygt, hvis vi når så langt overveje det. Ja. I hardcore og nå til dragen. Det er vores goal. Ja, det var sygt. Det ville jo være umuligt. Det gør vi ikke. Altså, nej. Jeg kan allerede se ud i fremtiden. Det gør vi ikke. Morgen, ikke med den indstilling, så gør vi i hvert fald ikke. Det vi ikke gør det, altså. Okay, skal vi bare gå ned? Ja, vi ses, Morten. Okay, vi ses.